Det er til stor glæde for prinsen og jeg, at måtte have fornøjelsen af at åbne dette noget særlige show. Vi kan kun gisne om, hvad der får disse pønsyge gæst til at bade i spots, glimmer og glamour. Det er også en stor glæde at se sådan et bredt spektrum af det danske befolkning, der har indfundet sig her i aften, der med et glimrende humør vil understøtte dette fantastiske dommerpanel i at vælge nattens dronning. Smag kan man så diskutere. Vi vil ønske alle, der her i aften er samlet, en rigtig god fornøjelse, og håber, de vil tage godt imod pigerne her på scenen. Vi erklærer hermed showet nattens dronning for åbnet. Gud bevare Danmark. Auri, så er det godt, Peter. Og jeg tror også, at musikken er ved at være klar. Så her kommer kompetent nummer 1, som får et andet nummer sandsynligvis. Og nummer 2 får vedkommende. Ja, bare se.